Ser likes. Det er mærkeligt Jeg tror det er det der skal til Ja Det er godt at have en øh, en generalprøve Fordi nu tror jeg At vi er live Det tror jeg også vi, vi havde sådan lidt en øh, Jeg havde sådan lidt En to minutters tid Hvor jeg troede jeg var live Så jeg havde sådan en fin intro Men vi gør det da bare igen <laughs> Lars Andersen her Og som I kan se Så er vi øh, i ytringspligt Bunkeren Men det er ikke ytringspligt Det er nemlig min egen kanal og øhm, man kan se, at personen der sidder ved siden af mig er ikke Alexander Det er nemlig en af jurapersonerne i mit liv, der hedder Rasmus Og som I måske også kan se derude, så er det ikke Rasmus Paludan eller Rasmus Malver Det er nemlig advokatfuldmægtig Rasmus Munk Søndergaard Velkommen til Rasmus Tak for det Lars, jeg er spændt på hvad, hvad vi kan finde på at lave her i dag Ja det er jeg også, mm. øh, fordi øh, om vi er live eller ej, det er jo altid et, et åbent spørgsmål men øhm, kan du prøve at introducere dig selv Altså vi har jo Skulle vi lave lydprøven for at høre om, vi om folk kunne Nå, ja, det er rigtigt, det rigtigt er. Er, er der nogen derude Der kan skrive noget i chatten Om hvorledes lyden er Om lyden er god Eller lyden er øh, helt vildt forfærdelig Det øh, må man meget gerne Fordi der er ikke rigtig nogen der har skrevet noget i, I chatten her Og YouTube er ikke behjælpelig Nej. Nej. Samtidig ser jeg... Jamen, der, er der, der, er der være, en derude? Der må være et eller andet, øh, hvor vi kan se det. Jeg prøver lige at gå ind på min telefon og se, om jeg kan finde... Øh, der ser ud til at være noget Finde øh, live streamen Okay, og folk skriver i chatten der, men det er lidt sjovt. Ja, det er lidt sjovt, at vi ikke kan se det herinde. Nå. Det er, hvad vi skal have chatten på telefonen. Så. Ja, det er, så har vi også flere skærme. Det er jo, fordi jeg er en forfærdelig boomer. Øh, du kan, du kan sidde og se, øh, så deler vi byrden lidt. Men øh, lyden er god, siger folk. Det er ja, skidt godt. Øhm, Rasmus Munk Søndergaard, vi har jo mødt hinanden et par gange før. Første gang nede ved Karitasbrønden mm -hmm. i, øh, i Københavnstrupp. Ja. Øh, hvor du sådan. Øh, du var der lige pludselig? Jeg kendte dig ikke. Og så fik vi en god snak om øh, grundloven og lidt jure og den slags ting. Og anden gang vi mødtes, der var det sådan lidt mere, øh, skal man sige, med vilje. Ja fordi der havde du arrangeret en, en fest nærmest i min ånd, øh, ja. og jeg kom jo bare til den øh, og, og dækkede det som sådan en slags biased journalist, der mente alt muligt om alt muligt. Mm. Du er så beskeden, du er altid så opmærksom på at skævvede ting, jo, men. Øh. Ja, ja, faktisk. Øh, ja. sandheden er sandheden det ja. er sandheden. Ja. Øh, hvad var det, vi lavede til den fest, og hvem var du, øh, sådan at du sagde det, en stor pærebælling. Hvem var jeg? Hvem er du? Nå, hvem er jeg Jamen, som du rigtig nok sagde, så er jeg Det var ikke på det tidspunkt, hvor vi lærte hinanden at kende, dog. Der var jeg bare jurist. Jeg var selvstændig, hvor jeg havde en masse forskellige sager, men jeg har sidenhen givet den gas med nogle principsager og sådan noget, og det har så ført til, at der er nogle advokater, der gerne vil have mig løbende at rende under dem og lave nogle. Nogle, øh, jeg vil ikke sige, der, men, men nogle, øh, nogle lidt kreative ting med jorden der. Så det ja. er jeg spændt på. Og hvad, hvad betyder det at være advokat fuldmægtig? Der er nok mange derude, der ikke helt ved, altså, hvad er det er det at være advokat, eller hvad? hvorfor hedder det det? Ja, der er ting der tænker sådan, uh, ja, æ, det, det er jeg, jeg æ, ja, ja, præcis. Sådan er det ikke, æ, trods alt. Æ, at være fuldmægtig, det er at have en fuld fra advokaten, så man, man handler på vegne af advokaten. Ja. Og det er en øh, mesterlærer, som man skal gå igennem for at kunne blive øh, til advokat selv. Ja. Så, øh, så jeg jeg skal høre efter hvad de voksne siger så at sige. Det er jeg ved ikke om det altid er fornuftigt, men nogle gange i hvert fald hvis de voksne ved noget man ikke selv ved. Ja. Jamen det tilfælde, altså jeg har en, en meget erfaren øh, familieretsadvokat som øh, som er en af mine to principaler. Normalt har man kun en. Ja. Øh, og principalen det er så læremester, ja. øhm. Så du er bare en du er advokatlærling. Jeg er advokatlæring to forskellige steder. Ja, okay. ja. Men øh, han er meget erfaren og hjælper mig med at, at køre familieretssager, som, som primært er det, vi øh, vi, vi skal leve af, og, ja. og vi laver nogle ting med med menneskerettigheder på det område også, fordi øh, det ser ikke så godt ud øh, med det danske familieretssystem. Særligt fædre øh, kan meget nemt blive fremmedgjort øh, fra øh, fra sine børn øh, på en på en meget uhyrlig måde. Så, så det er gået ind i. Øh, ja men det er jo lidt noget andet, vi skal, vi skal snakke om i dag. Ja, men vi kan også godt. Vi har jo masser af tid, så jeg ved, at familieretten og sådan fædres rettigheder er en af dine kæpheste. Og det er ikke helt fuldstændig muligt, at vi også tager det op på et eller andet tidspunkt. Mm. Men kan du sådan helt kort rise op, hvordan du synes, retstilstanden er for øh, specielt fædre i Danmark? Det, den er elendig. Altså, øh, jeg har været slået over det. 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 har virkelig påvirket mig meget at, at, at se, hvordan... Man kan blive kørt ud på et tidsbord, øh, og der er stort set ikke nogen hjælp at hente fra, fra det offentlige derude. Det, der hedder familieretshuset, de, hvis der kommer en beskyldning over for dig, så går de slet ikke ind og, og bevisvurderer. Okay. Så, så og, og det kan tage op til et år, hvor de mere eller mindre sylter sagerne der, før du så endelig kommer frem til, til domstolene, hvor der så er nogen, der... Der, der, kigger lidt mere på det. Ikke? Og familieretshuset er også en offentlig myndighed, der har at gøre med de her sager. Ja, men øh, det er så, i gamle dage hed det statsforvaltningen, så har de så givet det et makeover, de har sådan lige ændret bogstaverne ude på, og det lyder kaldt også det er familieretshuset. Det og varmt, at det hedder familieretshuset nu. Ja, men det er det måske ikke. Ja, det ved jeg ikke. Måske det var øh, at være lidt miljøskadet, at jeg, gør, at jeg er ikke er så glad for familieretshuset efterhånden. Så jeg synes ikke, det lyder søgt. Okay. Mm. Men er det måske en historie til en, til en anden gang? Øh, det at... vil jeg sige. Men, men altså helt kort, det, altså, der er nogle, nogle domme fra den europæiske menneskerettighedsdomstol, som, som, som helt godt siger, at, at hvis der er en, en god relation mellem, mellem et barn og en forældre, ja. jamen, så kan du ikke bare fremmedgøre den person fra barnet. Øh, så, så skal myndighederne gøre alt, hvad de kan for ligesom at, at beskytte kontakten der. Ja. Og det, øh, det er der aldrig nogen inde i ministeriet, der nogensinde har sat sig ned og begyndt at læse på. Eller, øh, jeg har bedt om magtindsigter ind, og de, øh, så, de er helt ligeglade med det. Okay, så de gør faktisk ting, måske nok der er ulovlige, eller i hvert fald i strid med konventioner. I strid med konventioner, og øh, jeg havde endda en ny borgerlig til at fremsætte et lovforslag, der skulle forpligte ministeren til at... Øh, og gøre noget ved det her nye borgerlige menneskerettigheder. Ikke? Men, men det var så fornuftigt, det der var kommet fra menneskerettighedsdomstolen ja. her, at de faktisk øh, prøvede at få ministeren til at gå med til det, fordi de også er imod det her med forældrefremmedgørelse. Ja. Men altså, øh, altså Krav og Venstrefløjen, de sagde jo så, hvad de synes om det der menneskerettigheds noget der, fordi det ignorerede de bare blankt. Ikke? Det, er, det er lidt som om, hvis man ikke er enig med det, så synes man bare, at det, det er... Men, menneskerettigheder på venstrefløjen, det betyder, at vi vinder, eller sådan noget, tror jeg. Ja. Ja. Ja, det, uh, det er det Og jeg har også uh, til at køre lidt mere i det. Jeg så en debat mellem uh, i hvert fald Joachim B Olsen og uh, hvad hedder han? Han hedder også Rasmus. Mm -hmm. Konservativ. Jarlov. Jarlov, ja, i uh, det indslag på P1, der stod forklaret om, hvor lidt politikere egentlig ved om deres eget uh, altså ressourceområde, ja. og hvor lidt de ved om de lovforslag, de uh, de vedtager og den slags ting, så mm. ja, det er sikkert et stort shit show også på også på det område. Ja, men altså det er faktisk derfor, at jeg, jeg, jeg har sat mig ned og begyndt at prøve at formulere, hvad skal, hvad skal ny lovgivning være. Det har jeg haft succes med før også, men, øh, men på det her område med med så kommer vi til at præsentere nogle ret øh, spændende ting, tænker jeg her her øh, i den kommende tid. Ja. Netop fordi en passioneret person, der sætter sig ned og prøver at formulere nogle gode principper, øh, det kan gå igennem, når politikerne ikke har tid til at sætte sig ind i komplicerede områder og ikke er jurister. Ja, så øh, så det er spændende. Det er spændende. Men øh, vi skal hoppe ned i vores øh, ligesom fælles øh, oplevelser, kan man sige, og, øh, og det skal siges at du er faktisk også mener at du er min advokat. Du er eller, ja. eller er du min advokat fuldmægtig? Øhm, jeg har faktisk ikke helt fundet ud af, hvad, hvordan jeg skal omtale mig selv øh, på den måde. Men altså jeg jeg, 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 jeg handler på vegne af advokaten, så, ja. så på den måde så er jeg advokat for dig. Ja. Øhm, ja. Det tror jeg godt, man kan sige. Ja, det tror jeg også, man kan sige. Så. Men, men jeg må spørge de voksne sådan helt præcist, hvordan skal jeg omtale mig på den ja, måde? Ja, det, det ved jeg heller ikke. Ja. Men i hvert fald, øh, første gang vi mødtes, det synes jeg, vi skal prøve at se et lille klip fra, og det er faktisk næsten det sjoveste klip, vi skal se. Anden gang vi mødtes. Anden gang vi mødtes, ja. ja. Anden gang vi mødtes. Ja, det, det gælder er, om at have sandheden på plads. Det gælder også. om at, ja. ja, ellers så, så er det skidt. <laughs> øh, så ser jeg, om jeg kan, jeg kan boome mig ind i... Øh, vores øh, lille fest her, som ja. efterhånden er det jo et stykke tid siden. Det var, jeg kan se, det er den 27. november ja. 2020, så øh, coronaen rasede, og øhm, og alting var galt. Ja. Så nu må vi øh, se, om det lykkes. Og der er nogen her, der er nogen, der skriver i chatten, øh, i vi kan lige inden, inden vi kaster os alt for meget ud i det, så skal vi lave lidt øh, audience engagement. Mm. Mm. Ja, øh, der var en, der spurgte, om det ikke først var 21, vi gik på. Jeg tror faktisk, det er 20, men jeg tror, min computer... Tror at vi er i en anden tidszone Så da jeg skrev kl. 20 på computeren Kan det godt være at der er sket en eller anden øh, mismatch Mellem øh, Google og, øh, og Og Streamkeen, og jeg ved ikke hvad Så øh, måske øh, Men alt er fint, hej Lars lyden er fint Det er fantastisk, folk ved godt at øh, det er lyden Jeg øh, koncentrerer mig mest om Øh Fedt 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 fed. Ja men øh, Vi kører de vil virkelig gerne okay. af med os. Oh, okay. Altså, hvis man, hvis man er ved at blive dræbt, ja, hvad sker der altså, så? så skal man ikke ringe 114. Nej. Hvem fører ordet? Er det dig? Det er dig. Jeg vil gerne. Jeg er allerede afsløret i at være fra Jylland. <laughs> Jeg går du taler med Rasmus Munk Søndergaard. Ved du hvad, jeg er ved at overtræde forsamlingsforbuddet lige nu. Øh, vi holder med en fest. Man. Og vi er over 10 mennesker. Så det er ulovligt efter den der bekendtgørelse, som regeringen har lavet. Okay. Ja. Og øh, vi gør det på, på gammel kø i landevej øh, nummer 18. <laughs> det, er ikke en falsk, det er ikke en falsk anmeldelse, det er fuldstændig reelt. Æ, der, der en, person nummer 2 kan bryde ind med, at det er på YouTube lige nu, så man kan se, at det faktisk er rigtigt. Ja, jo, jo. Hvis vi vil se om... Um, Ind på Lars Ange. Og sådan fortsætter det jo øh, lidt. Og til at starte med, så synes politiet faktisk ikke, at det er en særlig god idé at, øh, at give os opmærksomhed. Det er rigtigt. Øh. Øh, de, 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 ham, ham den første, han vidste ikke helt, hvad de, sagde, at jeg har lidt svært ved at tage din anmeldelse seriøst, ja, eller sådan noget. Ja. Så sådan, at den er sgu god nok. Og, og jeg kan love dig for, at de tog den øh, seriøst senere, fordi hvad skete der omkring, det ved ikke, en halv time efter, eller sådan noget? Det kom jo tre øh, patruljevogne. Ja. Men jeg tror også, at vi havde nogen i livestream, der øh, havde været gode til at hjælpe os ja. med at, øh, <laughs> og, og anmelde lidt, at, øh, hvad vi var i gang med at lave der. Præcis. Og hvorfor var vi der overhovedet? Hvorfor havde du arrangeret den her event det er jo lidt mærkeligt for en, øh, en jurist at sådan kaste sig ud i, øh, i den slags ulovligheder. Ja, men altså for det første så mener jeg jo slet ikke, at det er ulovligt. Fordi jeg mener, at grundloven den, øh, beskytter muligheden for, at man kan forsamle sig. Det er det, der står i grundlovens paragraf 79, hvor der står, at borgeren har øh, ret til uden foregående tilladelse at forsamle sig ubevæbnet forsamlinger under åben himmel kan forbydes, står der så. Men vi var jo under tag, ligesom her i bunkeren. Vi er under betonskal her, ja. Ja, så, så, så her har vi ret til at være for os selv, tror jeg, øh, uden at øh, politiet kan forbyde det. Det var i hvert fald min forståelse af grundloven, og øh, den, den umiddelbare og, og mest lige til øh, fortolkning af den måde, som grundloven er formuleret på. Ja. Men altså, min principale, der lige fortalte ham lidt om, om dig, og, øh, og om... Øh, om den der episode, øh, også hvad der skete efterfølgende, er sådan lidt, hvad gjorde for, du? Hvad for en episode? Ja, episoden med at uh, at at vi stod og anmeldte os selv for okay. for oprådsforsamlingsforbuddet. Okay. Okay. Ja, så var han sådan lidt, hvad har du gang i? Éh, du, du, er, du informerede ham først efter at det efter var jeg blev ansat, ja, Efter ja. At det var sket, ja. Ja, <laughs> ja, ja. Men jeg, jeg, jeg havde jo ikke nogen boss på det tidspunkt. Jeg kunne boss nej, det rigtige du først senere. Ja. Ja. Men men han lidt, hvorfor gjorde du det? Og du anmeldte dig selv. Men så viste jeg ham så grundlovens tekst, og så var han sådan lidt, okay, interessant. Øhm, ja, der formentlig ikke engang er mulighed for, at de kan komme og forbyde øh, os, der forsamler os på den måde, øh, i det forsamlingshus der. Øh, I hvert fald, hvis du tager ordlyden meget seriøst. Ja. Øh, så hører han sådan lidt, Det så synes han, det var spændende. Men, men hele ideen var, at, at for at kunne få domstolene til at tage stilling til hvor langt grundlovens beskyttelse af forsamlingsfriheden går, så, så blev du jo nødt til at have det for domstolene. Ja. Så den eneste måde, at, at jeg kunne se det ske på, jeg kom jo og sagde til Lars, hey Lars, prøv at gøre det her. Okay. Øh, meget ikke så god advokatagtig at, at komme og <laughs> <med> opfordre, til <laughs> øh, opfordre til at lade sig blive sådan øh, ret fuld af politiet. Men du synes jo, at du, jeg, jeg tror bedre, at du kunne lide det, hvis det var sådan. Jeg selv viste lidt offervilje og, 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 og ja, engagerede mig i det. Der er nemlig der er rigtig tit folk, der giver mig alle mulige forslag til alle mulige mere eller mindre garget ting, mm. typisk mere garget ting. Ja. Og der er ikke særlig mange af dem, der sådan når jeg siger, at den der får ideen skal også udføre ideen. Mm. Og så sådan ah nej nej det havde jeg ikke så. Jeg havde måske tænkt lidt, ja det hører jeg sgu aldrig mere til. Så jeg blev virkelig positivt overrasket da jeg så øh, fandt ud af, at du var ved at planlægge det her, og så inviterede mig med som presse. Mm. Det var, øh, jamen jeg var virkelig sådan, øh, meget imponeret, kan man sige. Nå, ja. Fordi at det er ikke så mange i, i mainstreamen, der kaster sig ud i den her slags ting. Men på den anden side tænker jeg også, at det må være meget, meget oplagt for en jurist, der er glad for altså legalitetsprincippet og grundloven, og de beskyttelser grundloven giver af, at dog giver af frihedsrettighederne. Mm. Man kan måske argumentere for, at det ikke er så mange i Danmark. Det er jo ikke mm. Bill of Rights eller noget af den retning. Øhm, men, øhm, men jeg troppede så op derude og øh, begyndte den her stream Og så tog tingene fart derfra Men grund til at vi sidder sammen i dag er jo Det er ikke kun fordi at øh, du er sej og vi er seje, Og vi alle sammen sej. Det er jo at der er sket noget mere i den her sag Fordi det er jo efterhånden været et stykke tid siden Så der er sket noget forvaltningsmæssigt Og sagen har rullet lidt Hvad mm. er der sket i sagen? Altså vi, ganske som formålet var Så blev vi jo øh, sigtet derude ikke? De kom og lugtede, øh, lugtede festen Og lukkede vores fest ikke? Altså, og øh, og, og blev ført, vi blev ført væk derfra Og ja. måtte ikke få lov til at fortsætte yderligere øhm, Men efter det så, så, så var det jo meningen At vi skulle blive tiltalt Og så skulle det få retten Og vi havde snakket om at have ham, øh, ham øh, Jeg begynder at føle lidt At han er min rival efterhånden Fordi han kører menneskerettighed så ham, Jonas Kristoffersen Der er Inger Støjbergs ja. forsvar ja. Han er ham med de gode Pokémon, og så har det sådan lidt sammen nogle gange. Æh, men, øh, og så er det ham, jeg skal kæmpe mod, for han er sej. Men øh, nu har de så... Øh, de dømte jo dig, ikke? Ja. De dømte dig, selvom du havde skrevet til dem... Øh, du skrev en mail til dem, hvor du sagde... Hej, jeg vil gerne have et retsmøde. Mm. De, havde prøvet, de ville gerne have, at man skulle bruge sådan en selvbetjeningsløsning. Ja, lige ikke? præcis, Alexander. fordi... Altså jeg har altså til at starte med så var jeg sådan lidt ligeglad med om den her sag, fordi jeg har indrettet mit liv sådan at den bøde, den ikke betyder noget for mig. Ja. Æ, de kan ikke tage det fra mig alligevel, så jeg, jeg var måske lidt fodslæbende i forhold til at sådan få det til at rulle, for jeg tænkte det det klarer du. Det er jo, øh, du får jo også en bøde og så gør så du det. Det skal det, det, er, det er fint. Men, men jeg skrev faktisk til til politiet. At, øh, at jeg gerne altså jeg gerne ville møde i retten øh, mm. for at gøre principielle indvendinger imod det her, mm -hmm. og få den til anket til til landsretten, mm -hmm. øh, som man jo kan. Øh, prøvede sin sag i to, mindst to retsinstanser, men øh, det var de sådan set ligeglade med, fordi de mente, at jeg skulle logge ind på sådan en slags selvbetjeningsløsning, og så på en eller anden måde sætte et kryds i, at jeg gerne vil møde i retten. Mm. Og så var mit argument, og som også er dit argument, eller det var måske endda dig, der fandt på argument, argumentet, at er øh, at formen ikke betyder noget. Bare det, man har sagt, at man gerne vil møde, så skal politiet som forvaltningsmyndighed faktisk bringe det det rigtige sted hen. Ja. Yeah. Det, øh, det er min klare opfattelse af det, og, og jeg kan ikke se, øh, hvordan at man uden en, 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 en særskilt hjemmel i loven, øh, altså en bemyndelse til, at politiet kan kræve en særlig form, hvorunder man kan meddele sig af det, at man gerne vil have retsmødet, at de kan komme udenom om den her... Øh, meget vigtig retsgaranti det er at kunne få, at få sin sag prøvet for retten. Ja. Så, øh, så de kan jo, de har valgt en ret snæver måde, som, som de gerne vil have, og som sparer dem ressourcer, for, for at kunne få bekræftet om, om man vil have den her retssag eller ej. Og jeg synes, jo, det er krænkende. Så øh, jeg blev egentlig. ham øh, På mine vegne. Ja, de gjorde det gør ja. øh, det. Og sådan, de. Øh, det er for meget, de fuck, er fucking fint, Ej, altså, nu har de gjort det der, <laughs> og, øh, og, så, og så skrev jeg jo en, en, en harmdigerende mail til dem, og den, hvor jeg selv bad om øh, retsmøde i min egen sag Ja altså, præcis, og, mm. og, og den mail har vi sådan set også herinde, øhm, den er nemlig lige her ja, Det er bedre at have Yes ja. Men det kan være, at jeg skal læse den op, så. Ja, vi kan, du kan læse den op på din allermest frøde mandstemme. Oh, ja. nu, nu, nu bliver jeg nu selv bliver du, uh, ja. ja. Jeg har skrevet til Københavns Politi. Tak, fordi I endelig har fået sendt mig bødeforlægget nu her fire måneder efter det er blevet forfattet. Du er allerede ironisk her. Jamen, jeg linje. synes, de er så ringe. Nå, men okay. Jeg skal hermed meddele, at jeg ønsker retsmøde vedrørende det grundlovsstridige bødeforlæg i har sendt mig af 16. marts 2021. Og det er også sådan, de har dateret det forkert. De har dateret det som om, at det er fra 17. december. Okay. Altså sådan, øh, ja, hvor, hvor er det er sådan tre-fire måneder inden det. Så det okay. sejler allerede der, så jeg er tosset, ikke? Ja. Og jeg har rykket dem på det. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Talt med den her betjent, som ikke kunne få fat i dig, og sådan noget. Og, ja, jeg er og sådan. ikke altid nem at få fat i. Medmindre man slår døren ned til det sted, man tror, jeg Måske befinder mig. Nå, det var sådan ja, en anden historie. Men du var på ferie i Danmark, der? Ja, jeg var på ferie i Danmark. Det er sådan et dejligt sted om sommeren. Nå, ja. Nå men øh, jeg, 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 jeg synes jo, det er ret kritisk, det de laver der. Ja, ja. Jeg skriver så, som tidligere ansat ved anklagemyndigheden, stiller jeg mig undrende over for, hvorfor det dog skulle være nødvendigt overhovedet at sende bødeforlægget til mig, da jeg allerede har forklaret, at hele årsagen til det omstridte event var at få sagen for retten. Det at sende mig bødeforlægget i denne situation forekommer mig som en unødig belastning af min og skatteydernes kapaciteter og er bare dårligt arbejde. Jeg er lidt fræk der, men man kan man sige, ja, det er godt. Så frem denne henvendelse, og så kommer der også nogen, jeg, jeg, jeg henviser til øhm, den her, jeg ved ikke om du har talt om den her paragraf før? Øh, i forvaltningsloven, øh, nej, jeg tror Den er ret, ikke. Den, det, det, det er en rigtig, jeg tror dit øh, publikum vil kunne lide den her, det er en rigtig drille Jeg synes, vi skal dykke ned i det, som, ja. øh, som du nu øh, siger fedt. Det er en sådan antibiokratisk paragraf, ja. som siger, at hvis en for, forvaltningsmyndighed får en henvendelse, der er ude for den sagsområde, så er det ikke borgeren, der der kan sige, at nu skal du hen. Myndigheden kan ikke sige, at du skal hen og henvende dig til den her skranke, og så til den her skranke, og til den her skranke. Så det er ikke Asterix og Obelix i Romerid? Præcis, præcis. Ja. Uh, ja, det er faktisk tit den uh, episode, jeg, jeg tænker <laughs> på, når jeg tænker på den paragraf. Nej, det er forvaltningsmyndighedens opgave selv, hvis det er muligt, står i paragrafen, uh, at, hen, at sende det, det sted hen, hvor det burde ende. Ikke? Ja. Så det, og det overholder de jo aldrig heller. De overholder okay. aldrig den her regel, uh, og jeg har sådan overfor universitetets ledelse nogle gange sådan lidt, øh nej, I skal gøre det her. Ja. Og så har jeg sådan nogle professorer, der er sådan, lidt, "Oh fuck, det er faktisk, så nu bander jeg igen. Så nu, det var sgu rigtig nok, uh, det så, overholder jeg Så i, I princippet kunne du godt give noget til uh, en eller anden forvaltningsenhed på uh, universitetet, og så sige, at uh, det, skal, det, det er politiet det her, jeg vil faktisk gerne uh, indlevere til det jer som staten, og så må I bare finde ud af, hvordan I får det rigtige sted hen. Jeg vil sige, hvis du tager den så langt, så tror jeg, at den bliver fanget af, af den der lille øhm, Den lille øhm, hvad skal man sige den kattelem, der er i paragrafen om hvis det er muligt hvis det hvis det er klart at det bliver misbrugt ja. så øh, så så er de ligeglade med Men det. Man giver det til en anden og og man gerne henvender til. Det skal man ikke. Men nej. jeg vil sige, hvis du henvender dig til kommunen og, det, og der er grund til at tro at det er kommunen man skal henvende sig til, jamen, så bør de sende den videre. Og, i og vores det stort... Og, du, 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 du. stort set aldrig. Og i, i, vores tilfælde var det jo ikke sådan helt vildt mærkeligt. Det var ikke noget med, at du gav noget til en socialhjælper og sagde, at hun skulle bringe det til politiet. Du, vi gav en besked til politiet, mm. og så skulle de bare putte et andet sted hen hos politiet i en eller anden selvbetjeningsløsning. Ja, det er det. Ja. det, er det. De, de skal bare tage imod beskeden, vi henvendte os til politiet og sige, at vi vil have et retsmøde. Ikke? Ja, og det var de fuldstændig ja. kolde og klamme over. Ja, ja. Nå, men jeg der er ikke så meget øh, jeg jeg så også, også på at jeg synes at det er jeg prøver at gøre det lidt besværligt for mig. Ja, men jeg jeg er, øh, peger på her at at du jo ikke at de ting er ikke jagtet over for dig, ikke? Og Nej. det er en strafproces, sagsbehandlingsfejl. Ja. Og så igen det her med at det er dårligt arbejde og øh, jeg jeg mener det er en fejl, ikke? Men... Så så ingen, ved du om der er nogen i den. altså vi var mange til stede den aften. Altså, vi var jo plus 10, sjovt nok, fordi at forsamlingsforbuddet jo galt forsamlinger over 10. Ved du, om der er nogle af de andre, der har været i retten? Det tror jeg ikke, der er. Jeg har skrevet ind i sådan en uh, telegram-tråd, når man, hvad, hvordan er situationen? Jeg tror kun, de har gået efter nok os. Og jeg tror, det er fordi, de har tænkt, at vi er ringleaders for det, eller et eller andet. Så du tror slet ikke, at de er blevet behandlet, de andre? Nej, jeg tror ikke. Nå? Det er, det er lidt mærkeligt, fordi man tænker jo, når man hører det her, altså at de ikke lader os møde i retten, at det bare sådan, det kan være inkompetence, det kan være systemer der er dårlige og sådan noget, men hvis man sådan prøver at skyde dem uden intentioner i skoene, så kunne det være sådan noget med, hvis vi bare får den lukket her, så kan vi ikke komme videre til landsretten. vi kan heller ikke komme videre til højesteret og så kan vi ikke få noget principielt ud af det. Er mm. det en tanke du har tænkt eller tænker du bare at det er ren inkompetence? Altså de har jo ikke nogen interesse i den her sag. Altså det er også derfor, at jeg, jeg tror at de bare prøvede at stikke fingrene i ørene <lød og lød og stikker> på den, da, da det var, at, at vi anmeldte os selv ja. til at begynde med, ikke? Men, men ja. jeg skal jo arbejde med beviser og sådan noget, og ikke spekulere for meget over øh, nej, nej, motiver. Nej, du kan lade mig øh, motivanalysere øh, Ja, det vil jeg sige. Analysere jeg, jeg tror faktisk heller ikke. Jeg er også lidt på det hold. Men jeg at, tror ikke, at anklageren synes, den er sjov, den her. Nej, det tror jeg heller ikke. Men det man, der er en eller anden, der har sagt, at det er optåndsindklæderen. Nej, det var det nok ikke. Men øh, det, man kan forklare med inkompetence, skal man ikke prøve at forklare med, øh, med ondskab. Mm. Øh, og det, det, det tror jeg måske nok kunne være et tilfælde her. Det er sådan... En belejlig inkompetence. Det kan vi nok lande på ja, på en eller anden måde. Det, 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 det kan jeg godt tilslutte mig. Vi kan lave lidt, øh, jeg skal lige se lidt audience øh, engagement. Kæft, hvor er du en dejlig mand, Rasmus. Siger oh. Simon Bak. Tak, S det er, Simon. Ja. Jeg har altid synes du var dejlig også. Ja. Og øh, Troels Laugesen siger, det er super interessant, at I går live med den type content, der udfordrer den snævre måde, mange mennesker tænker på. Tak. Ja, vi prøver. Mm. Øh, vi er også sådan lidt øh, skæve herinde i hvert fald i vores tilgang til måske verden, selv du, der er sådan lidt straight and narrow, jeg ved ikke, hvor, altså, er der nogle jurister, der synes måske, at du er sådan lidt alternativ? Ja, øhm, men altså jeg begynder der, altså sådan, dem jeg møder, sådan, altså, de får, når de kan se, at man, man, man prøver at gå sin, sin kurs og står ind for, øh, hvad det er, man gør, og ja. sådan, altså, det, jeg vil faktisk sige, at de begynder at synes, at de bliver inspireret af det, men jeg tror, der er nok mange, der har tænkt sådan lidt, hvordan i alverden har du tur kaste dig ud i og ja. gøre sådan noget der, og øh, jeg tror, de synes, det, det, er vildt, hvor meget jeg måske mener det. <laughs> Så, ja. ikke? Øh, mens at at de andre måske har nogle fede jobs inde i pladsen og sidder oppe i højhuset og kan tjene storkapital, så ved jeg jo godt dybest set, når, når, de, når de er fulde og sådan noget, og sandheden kommer frem, så synes de ikke, at de er specielt seje. Nej. Og at det er egentlig er så altså meningsfuldt, det de laver. Og de på en måde sådan lidt skammer sig på trods af alt den øh, prestige, som, som de har ja. på, på, et lidt mere overfladisk. Og fik du motiv lidt side alligevel? I love it. Var det motiv, motiv underlys? Det ved jeg ikke om i hvert fald hvordan andre mennesker tænker eller tænker, men jeg synes det er, altså, jeg, synes, det er, det er helt, jeg synes det er helt rigtigt og, øh, og man kan sige hvis man bare kigger på hvor meget det egentlig koster, altså sådan en sag her er jo oplagt for en en jurist, øh, og, og omkostningen ved det er måske ikke engang særlig høj. Altså det er en bøde for at overskride en eller anden særligt lov som de har flækket sammen øh, på en halv nat inde i øh, i ministerierne. Så øh, man kan sige du kommer ikke i fængsel. Du øh, promoverer dig i virkeligheden efter min mening, rigtig fornuftigt på det her, som en jurist, der bare tager grundloven alvorligt. Og det, altså jeg kan nærmest ikke se så mange andre jurister, der sådan siger, hey, grundloven er brudt. Jeg synes, vi skal gøre noget, noget alvorligt ved det. Mm. Jeg har nærmest ikke set det argument før. Måske Rasmus Paludan til allerførste coronanedlukningsrunde, hvor han, så vidt jeg husker, var den første, der stillede spørgsmålet til Mette Frederiksen om, hey, der er altså noget, der hedder forsamlingsfrihed, paragraf 79 mm. i grundloven. Er det ikke noget, man ligesom skal jagtage her? Fordi jeg har læst den, og, og der står ikke noget om, at hvis der er en eller anden influenza-variant, så, så er det lige meget. Ja, jamen altså, det, det er jo fuldstændig rigtigt, hvad du, hvad du siger. Han er den første, der pointerede det. Og så blev det så spist af med... Altså, jeg har mødt siden han har sagt, sådan det er jo en ren løgn, det som Rigspolitichefen, som jeg tror, det var i hvert fald den her højtstående embedsmand, der, der lavede et svar, som sagde, nej, men på grund af den europæiske menneskerettighedskonvention, så kunne, man, så, så, så kunne man... godt få lov til at lave det her indgreb i forsamlingsfriheden. Men du kan jo ikke, man kan ikke udhule grundlovens virkeområde med henvisning til, til noget, som der er bygget på grundloven i sidste ende. Så, så, det er fuldstændig uholdbart, det argument og, og, det, der blev sagt på det pressemøde der. Men der er jo ingen, der, tager det op. Altså, jo, jeg har måske set en en eller anden professor, something, something, eller var det emeritus, altså det er typisk, når folk de går af, så kan de godt mene nogle, mm. øh, nogle, øh, nogle kontroversielle ting, men jeg har nærmest ikke set noget nogen steder, der problematiserede det, der sker nu. Har du? Altså, Justitia, øh, Jacob Machank, som gamle var lidt en held for mig, mens jeg var jurastuderende, men øh, han er måske lidt for woke nu, men, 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 men han har trods alt lavet den her institution, hvor de har lavet noget af en rapport også sammen med Jonas Kristoffersen, ja. hvor, de, hvor de gennemgår sådan, hvad skal man sige, Grundlovsmæssigheden og holdbarheden omkring de indgreb, som der er kommet øh, i forbindelse med, med Corona ja. og over for nogle af vores sådan, klassiske retsstatsprincipper øh, og og frihedsrettighederne generelt ikke. Ja. Øh, men jeg vil ikke sige, at de har været passionerede i deres forsvar for frihed. Det har de ikke været. De har været sådan lidt støde, juraagtige, gået ind og siger, at måske kunne man godt lave begrænsningerne i forsamlingsfriheden, mm. måske kunne man ikke, og det er en konkret vurdering. Men der er ikke nogen, der ligesom har rejst fladet og sagt, jeg vil gerne tage ansvaret for, at vi i hvert fald får det undersøgt, for at vi gjorde det sammen. Ikke? Så, øh, så det var hele intentionen med det. Og hvad, hvad sker der så nu? nu? Eller hvad sker der nu? Nu har vi jo øhm, ligesom... Jamen så, så, så dømte de mig uden det retsmøde der. Ja. Fordi, man får kvittering fra... Øh og, og det kan vi jo vi kan faktisk se det her, fordi øh, vi har jo young i den, og, øh og taget det med. Så vi har ja. jo faktisk dommen her, hvor øh, man kan se, at, øh, at beskrivelsen af forseelsen er, at overtrædelse er bekendtgjort som forbud mod større forsamlinger, og forbud mod adgang til og øh, adgang til og restriktioner for visse lokaler og lokaliteter i forbindelse med håndtering af covid-19, paragraf 17, bla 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 bla, ved den 27. november 20 kl. 21.25 i festlokalet Transformerhallen på adressen Gamle Kø 18, at have arrangeret et indendørs arrangement, begivenhed, aktivitet eller lignende, hvor der var flere end 10 personer til stede, samme sted, samtidig. Og oh, jurister kan bare lave nogle fantastisk lange sætninger. Det er ja. fantastisk. Og så simpelthen en bøde på, øh, på 3.000. <laughs> men det er jo så bøden, ikke? Men altså, så får vi så efter det... Så kommer dommen her. Ja. Det er et, et bødeforlæg, her kan man se det, de har øh, dateret forkert. Det står her på 17. december, de sender det sådan tre måneder efter. Det er jo flot, det hele, så. Flot vi, øh, arbejde. Altså, falierne, de vil bare kalde det jo det hele. Ja, ja, det, ja det er altså det er så... nok ikke helt. Nå, okay, men så, så kan man jo så læse noget, der bare er rent forkert i den dom her. Ja anklageskrift med bødeforlæg er modtaget den 20. maj 2021. Så, far, så godt. Det er det sikkert rigtigt. Ja. Anklagemyndigheden har oplyst, at tiltalte ikke har anmodet om, at sagen behandles ved et retsmøde. Og så kan jeg bare gå herind igen også, og så sige, jo, jeg beder om det lige her. Øh. Ja. Så politiet de siger fejlagtige ting videre til retten. Ja. Og jeg blev simpelthen tosset, da jeg læste, at de havde gjort det der, ikke? Øh, fordi, fordi er jo for, for hvor mange hvor mange altså, du du har ikke givet at slås for det heller, ikke? Og du Lars Andersen. Ja ja. Jeg havde, altså, havde så mange jeg havde så mange andre, jeg skulle i fængsel og ja. har vi ikke alt. Ja. ja, ja. Så, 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 så hvor mange har ikke blevet fanget i den her sådan lidt Kafkaagtige mølle, ja. hvor de siger, hey, jeg vil faktisk gerne få retten. Og så siger politi, så giver sender politiet deres kvitteringsmails og så ignorerer de efter det hvad hvad, hvad der ellers er i sagen, ikke? Altså, så, så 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 fylder de ikke op på og sige til retten, hey, det er faktisk en person, der gerne vil have sin sag for retten. Ja. Så, øh, så, strategien kan godt virke som om, de drukner folk i administrationssovs. Ja. Og så siger ingen gider løbe igennem den her kafkanske øh, kafkaske og så er det nok bare det. Ja, det er, fordi de svarer ikke på det, man skriver til dem. Ja. Og siger ting, der er helt forkerte. Nå, men så er jeg blevet helt tosset, men. og som jeg skrev til dig, på sækken og sådan noget, sådan lidt, oh, at altså, jeg bliver radikaliseret af det her. Altså. <laughs> men du er ikke en mand, der giver øh, så nemt op, fordi øh, da du så det her, der, øh, der fandt du jo igen skrivmaskinen frem. Ja. ja, jeg blev tosset, øh, så jeg tænkte sådan lidt, hvem, hvem, hvem skal vi skrive til? Øh, jamen, så må vi nok tage fat i bossen for, for Frederiksberg Ret. Og det er jo så øh, retspræsidenten, øh, der er der. Han skal da i hvert fald vide, at hans domstol træffer afgørelse på, på urigtigt grundlag, og politi ja. politiet siger ting videre, som bare er forkerte. Ja. Så øh, jeg kan læse den op også. Jamen det skal du. Nu får du lige en større version her. Ja, ja. Nu får du måske en, en endnu større version. Mm. Hvis øh, jeg er i min... Øh, før lykkedes det. Men altså, jeg føler føles næsten helt Så. magtesløst, altså, og, øh, når, når, når det er sådan, når det, man siger, ja. ikke bliver behandlet af politiet. Og jeg tænker måske, at det, Måske skulle der være nogle flere øh, advokater, der selv sådan, øh, tog turen igennem møllen, for at kunne opleve præcis, hvor dårligt sat sammen det er for, ja. for dem, der, der, der kommer igennem det. Nå. men jeg har så skrevet. Kære retspræsident Christian Lundblad. Den 27. november sidste år arrangerede jeg et arrangement med mere end, arrangement, det er dårligt skrevet. Nå, med mere end 10 deltagere i det, det er min opfattelse, at forsamlingsforbuddet, som det var formuleret, er i strid med grundlovens paragraf 79. Jeg ønskede at tage risikoen ved at bringe en sag mod mig selv, fordi jeg synes, det var i retssikkerhedens interesse at få domstolene til at efterprøve, hvad der efter min opfattelse er det vel nok største indgreb i borgernes frihed, vi har set i landet siden 2. verdenskrig. Og det kan jeg... Ja, den, det argument kan jeg rigtig godt lide, det med 2. verdenskrig, for man, man har jo faktisk set, at den modsatte side har brugt argumentet også til Øh, hvor alvorlig corona var altså i sig selv, så øh, har jeg set, øh, jeg tror at næsten det var Mette Frederiksen i nytårstalen, eller i hvert fald i en eller anden tale, hvor hun tog 2. verdenskrig op som sådan en slags øh, pangdang til, hvor alvorlig tilstanden var for landet, og, mm. og, der, og dermed mente hun selvfølgelig ikke sin egen indgreb. Mm. Det, er jo, det er jo ting, der skal redde landet, men, øh, men, men, men den anden side bruger også det her 2. verdenskrigsbegreb, men jeg mener helt klart, at det også er på den rigtige side her, fordi jeg synes... Uden omsvøb eller ironi, at man kan sige, at Mette Frederiksen er den mest autoritære leder i Danmark, siden øh, altså Werner Best, ham den rigsbefuldmægtige tysker, der styrede, ja, der administrerede Danmark fra øh, fra 9. april 40 til 4. 5. maj 45. Jeg kan faktisk ikke huske, om han var i hele perioden. Det er også lige meget. Men i hvert fald, så ser vi i den her periode også det, jeg vil vurdere som de allerstørste frihedsangreb øh, angreb siden øh, 2. verdenskrig. Ja, ja. Mm, yeah. Jamen, så jeg vil bare, altså, som jeg skriver, jeg vil have det testet. Lad os ja. finde ud af, hvad grænserne er her. Ja. Fordi hvis hele den juridiske stand flat accepterer, og ikke sådan, at der ikke kommer endda et kvik imod, eller hvad, et kvæk imod øh, de her... Øh, indgreb. De her indgreb. Jamen, hvor er vi så henne, ikke? Altså, og jeg synes, det har været enormt, øh, enormt konformt, øh, den måde, som, som standen har opført sig. Og jeg ved faktisk, at ham, det har så set efterfølgende, ham retspræsidenten, han har, han har været ude og, og sige noget kritisk om det her, da de lukkede domstolen. Okay, det kunne han ikke lide. Der var, ikke, det har selv Jonas Kristoffersen været ude og, og kritisere sådan lidt. Okay. Der var ingen hjemmel til, og der er på ingen måde nogen mulighed for, at regeringen eller at Folketinget kan lukke domstolene. Ja. Der, er sådan, altså, der er jo vandtætte skotter imellem øh, den udøvende magt og øh, den dømmende. Ikke? Så, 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 så det er der nogle, nogle hederlige folk, som, som måske er lidt mindre bavianagtige end mig, der har været inde og sige, hey, det der, det, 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 der, det er Men det helt lige, Det, det skulle ligesom ramme så tæt på deres eget ø, område, at altså, der var ikke nogen af jurister sådan, af nogen betydning, der var ude at sige, at det var for dårligt med lukkede cykelhandlerne. Nej, men domstolen. Domstolen. Men et eller andet sted, så synes jeg også, altså der, Lukket domstol. Ja. Hvad, hvad er det så for et land? Altså ikke. Altså øh, ja, så, det er er jo, så er så hele det retlige apparat jo sat ud at spille. Jo. Ja. Og sådan, hvis man bare køber i hvert fald det der står på indpakningen til domstolen og retsstaten og alt det der sådan, mm. og tager det for gode varer, så er det jo dem der skal beskytte os mod staten. Altså det er jo dem det er jo det. der skal dømme i de sager som borgerne har i konflikter mod staten. Men de bøjede nakken, det har det har den her dommer har skrevet til. Det har han altså været ja. ude at sige at det er fuldstændig nok ikke utilgiveligt, men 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 men, men, det er jo ikke i orden, at, at, at de har accepteret det her. Ja. Nå, men jeg går videre, og skal, skal jeg læse videre her? Ja, lad os bare tage det. Ja. Jeg skrev, jeg var meget forbavset over det, da jeg i går åbnede min fysiske post og så, at deres retsassessor, Paul Biskov Fransen, den 2. juni 2021, har dømt mig for den angivelige overtrædelse med oplysninger om, at jeg ikke har ønsket retsmøde. Jeg holdt nær øje med min e-boks og modtager ellers ikke vigtig post fysisk. Jeg har eksplicit af flere forskellige omgange gjort tydeligt klart for politiet, at jeg har krævet et retsmøde i sagen. Dette kan jeg dokumentere med en kritisk mail, jeg sendte til politiet den 5. april 2021. Det var dem, vi lige læste op her ja, før. Ja, ja. Politiet har blankt ignoreret min henvendelse og har givet fejlagtige oplysninger videre til retten. Dommen mod mig er derfor både materielt og formelt forkert, og jeg anmoder om at få den genoptaget. Jeg ved, at jeg er uden for den normale genoptagelsesfrist, men jeg håber dog, at de, dommeren, vil dele min opfattelse om, at politiets mangelfulde behandling vejer tungere end min egen forsinkelse. Jeg, havde ikke, jeg vidste ikke, at der var kommet et, et brev til mig i Nej, nej, nej. Ja. Politiet ønsker, at man skal bruge en selvbetjeningsløsning. Jeg ser ikke, at de har nogen hjemmel til at kræve noget sådan, og det er formentlig i strid med den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 6, om retten til retfærdig rettergang at opstille formalistiske procedurer for muligheden for at få sin sag. For øh, øh, sin sag efterprøvet sådan uden at have eksplicit hjemmel til det. Så de skal have hjemmel til at kunne kræve, hey, du skal jo gøre det på den her måde, ja, ja, øh, hvis, hvis øh, ja. Jeg anser det derfor for at være sandsynligt at Frederiksberg Ret rutinemæssigt dømmer folk på et falskt grundlag. I dette må forventes, at andre borgere uden juridisk savkundskab affinder sig med det, når politiet forsømmer at give retten besked om, at de ønsker at få deres sager prøvet ved retten. Det må alt andet lige tjene til at undergrave den høje agtelse for Frederiksberg som jeg kun forventer, at de ønsker at vogte om med ekstrem nedkærhed. Der roser du dem lidt, samtidig med, at du sådan sviner dem lidt. Jamen, det ved, ja, det ved jeg ikke. Det, det, jeg prøver at appellere til dommerens ære her, ikke? Ja, ja. Fordi fordi det er jo et eller andet sted, den her, du ved, den her gammeldags ordenlighed, som, som, som en dommer bør, bør have. Og en dommer på må være sådan, uh, det er 110 procent. Ja, det kan godt være. <laughs> det <laughs> det kan godt være. Nej, men jeg vil sige, at alle dommer har jo et, et, et kald, som, som, ikke bare er en, en død ting, men Nej. de er jo ansat til at være en slags vogter for, for det, der er det rigtige. Ikke? og hvis det er de sidder og dømmer folk på et falsk grundlag. Ja. Hvad er det så for en form for respekt man kan have over for den her domstol? Han må have det som sin fineste opgave at sørge for at man ikke ødelægger Frederiksbergs rets omdømme. Ja. Og så det er det jeg prøver sådan i virkeligheden øh, at kalde ham til ja. med, med den her linje her. Yes. Øhm, og du kan godt du du kan mærke på mig, at det kommer langt nedefra. fra, ikke? Ja, Fordi det, det jeg fedt. synes ja, for jeg synes det er så vigtigt. Fordi hvis, hvis man ikke kan regne med domstolens hæderlighed, så er der intet. Ikke? Du, du, siger ind, du siger det her med indpakning. Ikke? Jeg tror stadig på det. Jeg prøver, at, jeg prøver at tro på det. Men det er et ordentligt blow til mig, at, at domstolene træffer afgørelser på, på en direkte løgn. Ja. Øhm så det her det er mit forsøg på at fastholde min tro på, at, at det her det handler om at, at, og, at det, gøre virker. det rigtigt. Og det, der står uden på indpakningen, det er også uh, det, der er inde i produktet. Jo. Ja. Jeg har derfor skrevet sig. Jeg vil bede dem i rettesætte politiet og indskærpe over for dem, at de ikke har hjemmel til at bruge tvangsmæssige selvbetjeningsløsninger og gøre det klart, at de ikke må videregive forkerte oplysninger til retten. Med respekt og oprigtighed. Rasmus Munk Søndergaard, advokatfuldmægtig kan jo. Fedt. Og det er egentlig det vi har øh, i, i sagen nu. Det er sådan den nyeste udvikling. Mm. Og hvad regner du så med, der sker fremadrettet nu her? Hvad håber du på? Jeg håber på, at dommeren, øh, ligesom han har været øh, sin integritet værdig og så sagt konformiteten imod i forhold til coronarestriktionerne corona mm. og, og nedlukningen af domstolene, så ja. kommer han til at sige til politiet, Nixon, Bixen, I bliver nødt til at sige det rigtige videre her. Jeg håber, han tager en alvor snak med en af de overordnede inde i politiet, for at øh, få dem til at, at tage sig af det her. Og, og hvad kommer der så til at ske, hvis han så gør det, og det lykkes ham at gøre det? Jamen, så kommer de formentlig til at være bedre til at, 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 at tage imod en e-mail, men, og, men, men det er ikke sådan at... Fremrettet, det er det, jeg håber på. Men i forhold til vores egen sag, ja. der har jeg så bedt om, uh, udover det, at, at min sag skal genoptages, ja. sådan at jeg faktisk kan forsvare det, som hele formålet var at vi, med, at vi lavede det ja, for event formål her. Formålet var ikke bare at få en bøde, og så var det det. Nej, formålet var at finde ud af, hvad er grænserne for muligheden for at gøre indgreb i, i den personlige frihed og borgernes for, ret til at forsamle sig. Ja. Så du regner med, at der er en realistisk mulighed for, at sagen bliver genoptaget, og du får lov til at møde i retten. og Anke den dom, som du garanteret også får af byretten. Ja, okay. Og, øhm, og, jeg, og jeg synes stadig, det er det værd øh, at, at prøve at forsvare den her opdeling mellem stat og så privatliv, ikke? Som, som der ligesom bliver hentet til ja. i øhm, Grundlovsbargraf 79. Yes. Ja. Fedt. Det var øh, afdeling nummer et, og jeg sagde, inden vi begyndte, at men det tager nok en time, det hele. Hvor langt er har vi? Øh, jeg tror, vi er på en 45-minutters tid eller sådan noget. Mm. Men øh, vi har nemlig afdeling 2 af, af det her også, fordi du øh, har jo ikke ageret som øh, aktivist i næste afdeling. Der har du ageret som min øh, advokat. Og som folk måske kan huske, så er det en lille måned siden eller sådan noget, hvor jeg øh, et sted i København i en park, øh, stod og øh, kiggede ind i en busk, og så kom der en politimand hen imod mig, og så tog jeg mit kamera op, og vi kan prøve at se, øh, hvordan det, øh, det spillede sig ud, og så øh, fortælle lidt om din rolle i det bagefter, fordi øh, du er jo også blevet involveret med den store skrivemaskine. Lad os øh, se, om vi kan finde den situation. Bum, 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 bum. Young Jamie kører. Nej. Det må jeg gerne. Hvis du filmer mit ansigt og lægger det ud, så bliver du sigtet for... Øh... For hvad? Ja, for at øh, lagt det ud på internettet. Det øh, må du ikke, hvis vi kan genkendes. Der er ikke nogen lov imod at filme politiet. Ja, men for at lægge det ud, er der på Facebook og så videre. Det er uh... jo... Hej. Ja, tidligere kollega. Jeg må gerne filme Jeg har ikke hjemmel til at forbyde bare at filme jer. Ja. Det er fint nok. Du må have en god aften, ikke? Ja, tager lige måde. God ja, <laughs> hey, Hej hej. er så ja. Og så gik det Og de går og de går Hej hej ja, Nå øh, hvor mange views nu øh, Næsten 150.000 Jeg tror med TikTok videoer Der er lavet Altså ikke af mig og sådan noget Og det ene og det andet Og Instagram og jeg ved ikke hvad Så er vi nok et godt stykke over øh, 150 og måske også nærmere 200.000 visninger Sådan alt i alt okay. Så det er noget folk øh, Det er noget der berører folk Og det er jo bare fordi det er mig Det er jo fordi politiet Bryder loven og bliver sådan sat en lille smule på plads af en, der faktisk kender, i hvert fald lige til det her område. Min, min begrænsede juridiske viden, den siger mig dog, at man godt må Du er finde. altid så beskeden. Ja, altså. ja. Jeg har, jeg har, på nogle områder ved jeg noget, og, men hvis vi kommer ind på skatteret og familieret og sådan noget, så, så begynder det at gå rigtig meget ned ad bakke med sådan en eksponentiel... Øh jeg kan, huske, jeg kan huske, at vi var afsted der øh, i november, der til det med forsamlingsforbuddet, og så så begynd folk at spørge noget om, jamen, oh, hvad er det nu man skal oplyse til politiet om og, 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 og retten til udtalelse sådan noget? Der er du kan på jo. altså, altså ja, de, jeg, jeg, de, de ting du de ting, du skal kunne der er du altså der er du jo øh, jeg er specialist mega skarp, inden ja. for det. Mm. Ja, det øh, jeg ved lidt om da Jeg har prøvet lidt af det. Det, der så skete efter den her øh, video, som vi lige har vist, det var jo, at jeg sendte en... Du skal sige til, der står noget helt crazy her, så er vi nødt til at tage det op. Hvis ja. der er nogen, der siger, at vi er, gud, følge med? Vi er gud, eller vi er... Øh, der var en, der skrev der, noget der... med ridderkors. Det var mig. Eller Elefant over den og ridderkors, ja. Øhm, det, der skete efter den her video, øhm, og inden at øh, Rasmus her blev involveret, det var jo, at jeg lavede en klage til Københavns politi over, at en patient i deres... Øhm, deres organisation ikke helt vidste, hvad loven handlede om, og om de ikke kunne få rettet op på det. Så den her betjent E2442, øhm, han brød loven, skriver, øhm, og han prøvede at få en borger til at øh, gøre eller undlade noget, som faktisk var øh, altså, fuldstændig lovligt, og som var fuldstændig øh, Ja, og vel at mærke er at misbruge sin stilling jo. Ja. Du har jo faktisk du har gået ind og sagt, at det her det er en overtrædelse af ja. straffelovens paragraf 100 50. Det, det skrev jeg faktisk ikke engang. Det skrev du ikke engang. I, I den første Nå, øh, henvendelse, okay. der, der klagede jeg bare over ham til politiet. Jeg havde ikke sådan anmeldt ham for overtrædelse af straffelovens øh, bestemmelser om magtmisbrug. Okay. Øhm, men det skulle man næsten tro, jeg mm. havde gjort, fordi politiet øh, sådan i et øh, lidt usædvanligt øh, anfald af sådan øh, foretagsomhed og, øh, og proaktivhed, de sendte jo sagen videre til DUP. Uafhængige -huh, uh -huh. uafhængig politiklagmyndighed, som måske, måske ikke er så uh, uafhængig, som man skulle tro, når man ser i hvert fald på, hvem der får medhold og hvem der ikke får medhold. Det er sådan, at det er et etcifret procentantal af mennesker, der har en eller anden form for klage eller disputes med politiet, der så også får ret eller får medhold i mm. deres ø, klage eller mm. i deres anmeldelser og den slags ting. Ja. Nå, jeg, jeg fik så en eller anden ø, nat ø, et, ø, en skrivelse i e-boks, fra den uafhængige politiklærmyndighed. Og så sad jeg sådan og tænkte, det var da mærkeligt, fordi jeg har ikke, rigtig, jeg har ikke anmeldt nogen endnu for noget. Men øhm, politiet har selv sendt det videre, og det lyder sådan her. Ja. Nu kan det være, at mig, der øh, er højt oplæser. Øhm. Så øh, vi har brevet fra øh, den uafhængige politiklærmyndighed her. Lars Grav Andersen, digital post, og så mit øh, CPR-nummer. Vi har slettet dit CPR-nummer for din breve, men jeg, øh, jeg tror, I efterhånden ved mit øh, CPR-nummer. Så er så hisse. Ja, det ved jeg ikke. Det kan bare ikke. Jeg tror også, det hjælper på, at min villighed til at dele det ud, at folk ikke kan bruge det til særlig meget. Ja. Altså, man kan jo altså, man kan ikke tage nogen penge fra mig i virkeligheden. Lige meget, hvor meget man kender. Skal man kende nogle lange kodeord og nogle krypterede ting og sådan noget? Nå. Jeg fik det her for Dub. Din anmeldelse mod politipersonale. Og jeg har ikke rigtig lavet en anmeldelse, men det kommer vi ind på. Ved e-mail af den 27. maj 21 rettede du henvendelse til Københavns politi og klagede over, at en polititjenestemand i aktiv tjeneste forsøgte at intimidere dig til at undlade at filme og i strid med sandheden og loven truede med en efterfølgende sigtelse. Du vedlagde i den forbindelse et videoklip af episoden. Og det er så den video, vi lige har set. Københavns Politi har ved brev modtaget, den, modtaget af den uafhængige politiklærmyndighed øh, den 14. juni 2021 fremsendt din klage og videooptagelsen og opløst, at Københavns Politi har opfattet klagen som en mulig anmeldelse af den pågældende polititjenestemand for strafbart forhold i forbindelse med udtalelsen om, at du ville blive sigtet, og at, øh, hvis du fortsatte med at politiet og efterfølgende lagde optagelsen på internettet. Så Københavns politi har tænkt, ah, han mener måske det her, og så videre til dub med den. Videre. Københavns politi har i forbindelse med offentliggørelsen af videooptagelsen oplyst, at Københavns politi på baggrund af blandt andet din videooptagelse har valgt at præcisere reglerne på området over for alle medarbejdere, samt oplyst, at der som udgangspunkt ikke er grundlag for at sigte en person, der passivt står og filmer og eventuelt offentliggør optagelsen af en polititjenestemand i tjeneste. Jeg synes du bliver afsnit? Jamen jeg synes faktisk, det tyder på, at de tager det nogenlunde seriøst. Men, men det er jo så bare det her med, at, at de tilbage. Var det ikke i 2014? Nu har jeg ikke dokumentet. For det var mig det er 14, lige nu. i 2014. I 14 eller 16. der var, der var de ude og, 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 og sige, at, at man, man har retten til at optage politiet. Ikke? Så, ja. så der er jo ikke noget nyt i det på den måde. Men... De har i hvert fald lagt mærke til, hvad er, du har lavet her, øh, kan man sige. Ikke? Og jeg tror også, en del af den grund til, at de har lagt så meget mærke til det, er jo, at der har været så voldsomt mange mm. øh, views og delinger og ja. den slags ting. Ja. Og så samtidig med det her, der øh, har den anden, eller den tredje Rasmus, øh, Rasmus Malver, som vi også viste i øh, et øh, ytringspligt-afsnit. I kan se noget med at filme politiet for nogle afsnit tilbage. Han havde jo faktisk samme dag, altså inden for ganske få timer, den samme oplevelse, som jeg havde, ja. bare ude på øh, Nørrebro et eller andet sted, tror ja. jeg, mm. hvor han havde et øh, kontrovers med nogle betjente, som også sagde næsten det, altså ordlyden var næsten ja, det, det samme. det er så underligt. Ja. ja, det er som om, at øh, de havde et action card, hvor der stod, det er det, man skal sige, hvis, øh, hvis borgerne de prøver på at, øh, at dokumentere politiets arbejde, for mm. der sagde det nemlig også, at han ville blive sigtet, hvis han gjort det. Ja. Øhm, så det er jo ikke en enig svale, det her, og som en... Øh, jeg tror, det var min nk kompani i Livgarden, sagde, en øh, gang er et tilfælde, to gange det er en tendens. Ja, ja. Øhm, Men der er jo helt sikkert en tendens til, at de gerne vil stoppe folk fra at filme dem. Ikke? Jo, det er det, det, det altså, det, tydeligvis. Det ikke? er der, øh, og det er også dokumenteret. Altså, øh, ude på Christiania, der er masser af videoer derude fra hvor at, øh, fotografer selv på 20 meters afstand står og filmer politiet fuldstændig fredeligt, og så kommer politiet hen og siger, at de, øh, de obstruerer politiets arbejde. Så politiet, har en rigtig dårlig track record ja. med det her. altså mm. Det er igen og igen og igen, det er sket. Hvordan? Ja, nu, nu ved jeg, at det, er, at det er din opgave at motivspekulere. Hvorfor, hvorfor er det, at de gør det her? Jeg tror, det er jo fordi, at det er, det er ubehageligt at blive filmet, sådan set. Altså, øhm, det kan man jo godt sætte sig ind i, sådan rent menneskeligt. Øhm, og, og så er det nok det i en kombination med, at de har så meget magt, og at borgerne generelt er så autoritetstro, at de stille og roligt finder ud af, hvis jeg siger noget, altså som betjent til en borger, og siger, at øh, x, y og z, du skal gøre det, du skal undlade det, du skal stoppe med at filme, så gør folk det. Ja. Og når der ikke er nogen konsekvens, rigtig af ens handlinger, selv de ulovlige handlinger, så har man en tendens til at sige, hvorfor så ikke fortsætte det? Det gør jo mit arbejde nemmere, øh, hvis der ikke er nogen, der kan dokumentere, hvad fanden jeg går og laver. Ja. Så jeg tror lidt, det er sådan en, en kombination af uheldige omstændigheder, at de har, en rigtig, de har rigtig meget magt, Øh, og, og de så finder ud af, at øh, autoritetstro-borgere, de gør hvad de siger også, når de siger noget ulovligt så. Ja. Mm. Det er nok et eller andet i spændingsfeltet derimellem. Ja. Men øh, nu kommer du kommer, kommer det interessante fra øh, politiklæmødningen. De skriver ja. nemlig: Politiklæmødningen har i dag besluttet at afvise din anmeldelse, en anmeldelse som jeg aldrig har foretaget rigtigt, fordi hvis jeg havde anmeldt den rigtigt, så havde jeg jo lavet nogle mere juridiske argumenter. Det kommer vi ind på? afvise en anmeldelse, fordi der ikke er grundlag for at indlede en efterforskning. Oh, det var nemt. Politikermyndighedens begrundelse nu skal jeg lige have lidt luft ud af maven. Okay. Vores beslutning om ikke at indlede efterforskning skyldes, at der efter myndighedens opfattelse ikke er en rimelig formodning om. Skal lige se der. Ikke er en rimelig formodning om, at der er begået et strafbart forhold. Vi har herved lagt vægt på at vi finder at udtalelserne fra polititjenestemanden ikke har haft ikke har en sådan karakter at der er tale om et strafbart forhold. Det bemærkes i den forbindelse at det følger af kommenteret straffelov, specielt del 11. udgave side 163, det kan vi også tale lidt om, vidrørende straffelovens kapitel 16 forbudelser i offentlige tjenester og væv at disciplinær indskriden ofte vil være tilstrækkelig og foretrækkes frem for øh, offentlig tiltale i ordinære tilfælde af tilsidesættelse af tjenestepligter, således at tiltale efter straffeloven kun rejses i grovere tilfælde. Og øh, jeg kender heldigvis en jurist, der kan sidde og bogse sig noget i Karnov, og mm. i kommenterer straffelov og den slags ting. Mm. Og så er der lidt mere erstatningskrav og lovgrundlag, og så er der også med øh, muligheden for at klage, og det er måske det, som vi gør brug af i, øh, i næste brev. Ja. Men altså, hvad synes du om øh, politiklæmmyndighedens øh, begrundelse om at der ikke er sket noget så alvorligt, at det ikke bare kan løses med at sige, hey, kan I ikke lige opføre pænt? penge? Jamen øh, i, i det om øh, på det område så har jeg jo øh, formel repræsentation, så, så jeg tror jeg vil udtale mig på den her måde, at min, min klient har den opfattelse, at øh, <laughs> at øh, at det ikke er godt nok, ikke? at at hvis man hvis man ikke giver en, en personlig sanktion eller der ikke er en personlig konsekvens, så må man forvente at, at det vil fortsætte det her ikke. Ja. Min klient det er jo selvfølgelig dig ja, øh, så i det, er her det tilfælde. Jeg er blevet jeg er blevet antaget til at, øh, at, at, at tage fat på det her jo. Ja. Og, øh, og vi har skrevet nogle jeg vil sige øh, nogle ret hissige øh, klagebreve. Jeg synes, ja. de er rigtig hissige. altså det er det er, det er, det er på sin plads at de er hissige. Ja. Fordi det der så sker efter jeg har modtaget det her. Det er at jeg tager fat i dig, og så vi snakker lidt frem og tilbage, hvordan skal vi gribe det an. Mm. Og, øh, og så vælger vi at sende en klage til øh, statsadvokaten, fordi mm. det er øh, ham. Det er jo ikke en ham, det er en organisation. Mm. Øh, det er dem, der har bemyndigelsen til at... De kan omgøre, de kan øh, omgøre den uafhængige politikklagemyndighed. Ja, de, øh, de er den uafhængige politikklagemyndigheds... Øh, sådan overordnet på nogle områder i hvert fald, mm. at de sådan ligesom kan hunse lidt rundt med dem og sige, ja, ah, det, det er godt nok det her. Ja, så, så vi var jo inde og læse i, i, i den kommenterede straffelov, og sådan noget, inde og kigge ja. på, øh, ja. hvad det var, de havde skrevet der, og sådan noget. Men, men et eller andet sted, så, så mange af de tilfælde, der er blevet rejst sager mod øh, betjente, for at have siddet og slået op i Pols som er politiets sagsstyringssystem, hvor man kan slå sin ekskæreste op og se, om hun har været øh, politikstiv for øh, 10 ja, ja. år siden. og sådan noget. Præcis. præcis. Så, så, så de her betjente, der har været ind og, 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 og rode i folks privatliv, det har alligevel været noget, som der er nogle anklager, der er gået så meget op i, kommer ja. også ind på i bredhed, men altså det er der nogle anklager, der er gået så meget op i, at de faktisk har fået domstolene til at tage stilling til, hey, var det her en overtrædelse af en straffelovsbestemmelse omkring tjenestemisbrug? Hvor domstolen så siger sådan lidt, at det var ikke helt groft nok. Ikke? Men, men der er flere sager af det, hvilket vil sige, at anklagerne har rejst flere forskellige sager ja. omkring øh, det her problem med, at betjentene bare sidder og roder i, i noget, som personlige de ikke har oplysninger. ret til. Ja, de det roder som bare, i personlige oplysninger og misbruger sin stilling. Det er bare at surfe, ikke på internettet, men surfe i politiets system og se, øh, hvad har en eller anden berømthed. Du øh, skal lige finde ud af det. Med ud, med ham, øh, ja. Ja. Så kan de sikkert dele nogle oplysninger, ligesom han, øh, hvad det gjorde med ham fra Nets så kunne han dele om, hvor alle de der celebrities var. Ikke? Ja, præcis. Kvartrup-sagen øh, der, kvartrup for ja, øh, nogle år tilbage efterhånden. Men mm. i hvert fald, det er ulovligt og de tager det alvorligt, hvis man for eksempel slår, altså slår folk op i strafferegistrene, som man ikke har haft noget at gøre med, som mm. bare ren og skær. Haha. Klart misbrug. Har ja. Klart misbrug. Så, så det er i hvert fald misbrug. Men det falder trods alt uden for øh, kategorien af den her straffelovsbestemmelse, der hedder paragraf 155, ja. omkring at krænke det offentlige eller privates ret. Ja. Øhm. Men øhm, jeg synes næsten, det er mest illustrativt, at vi hopper direkte til din ganske udmærket øh, klage til statsadvokaten, der kommer i direkte forlængelse af sidste brev. Øhm, så øh, lad os tage det. Bom, bom, bom. Ja. Og så her skriver jeg jo... Øh som deres, øh, som deres formelle repræsentation af øh, hr. Lars Krav Andersen, og jeg skriver klage over den uafhængige politiklagemyndigheds afgørelse. Den uafhængige politiklagemyndighed har den 18. juni 2021 truffet afgørelse om at afvise anmeldelse indgivet af min klient, Lars Krav Andersen, vedrørende en polititjenestemands forsøg på at intimidere ham til at undlade at filme politiet. Jeg skal hermed indgive klage over politikklagemyndighedens afgørelse. Politikklagemyndigheden har i sin afgørelse gjort gældende, at Københavns politi, som følge af offentliggørelsen af min klients videooptagelse af episoden, har valgt at præcisere reglerne på området over for alle medarbejdere samt oplyst, at der som udgangspunkt ikke er grundlag for at sigte en person. Undskyld. <laughs> Det er fint. Øhm, sigte en person, der passivt står og filmer en og eventuelt offentliggøre optagelsen af en polititjenestemand ja. i tjeneste. Ja. Der er, som vi har kommet lidt ind på her, intet nyt i denne generelle præcisering om, at det er lovligt at filme med politiet. Allerede i 2014 udtalte Rigspolitiets kommunikationsrådgiver Carsten Andersen til Ekstrabladet, at det er lovligt at filme politiet og dele optagelserne. På trods af dette er situationen alligevel den at danske betjente hyppigt forsøger at intimidere borgere og afskære dem fra at nyde den ret, som er af fundamental betydning. Den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 10 beskytter retten til at agere som public watchdog og indhente og udbrede oplysninger om myndigheders ageren med henblik på at afdække og bekæmpe misbrug og dårlig adfærd. Menneskerettighedsdomstolen udtaler i sagen Pentti ved Finland. The court has consistently held that freedom of expression constitutes one of the essential foundations of a democratic society and one of the basic conditions for its progress and for each individual's self-fulfillment. Så at du tager den europæiske menneskerettighedskonvention ind i det og det er mit indtryk, at de tager sådan noget alvorligt eller hvad? Det går nok lidt over en almindelig anklager, der lige får den her, men nu er det trods alt statsadvokaten, som den kommer op til. Ja. Og det er ligesom for at løfte øh, byrden på, hey, du har, det er en privat ret, der er inde og blive krænket her, ja. og det, det har med at gøre det at ytre sig og at opføre sig kritisk over for myndighederne, som de er inde og pille ved. Ja. Det er det, som, øh, som jeg prøver at, at, at sige med det. Ikke? Yes. Ja. Der har altså ikke været tale om juridisk uklarhed om borgernes rettigheder, hverken før eller efter, at betjenten ulovligt forsøgte at intimidere min klient. Der er derimod for mig at se tydeligvis tale om bevidst stillingsmisbrug fra betjentens side. Så, så det, af det her lille afsnit, det er jo, det taler om betjentens forsæt, altså at vi antager med rette, vil jeg sige, at en betjent burde vide, basale ting om sit eget øh, virke som betjent. Nu har du også været jordstuderende, men ukendskab om loven diskulperer ikke, som Præcis. man plejer at sige. Undtagen, hvis det er politiet, de lavede nogle aflytninger på et tidspunkt, af en ældre sag, hvor rettens afgørelse var, at betjenten ikke vidste, det var ulovligt, og så fik de at vide, at det, det var okay. Det håbløst. Så det diskulperer kun, hvis man øh, har et øh, professionelt forhold til loven, og får penge for at egentlig vide, hvad loven er. Håbløst. Øhm, så... Jeg vil også sige, at selvom betjenten er i sin øh, pureste ungdom og øh, kun har politiskolen og den slags ting, så bør man vide lidt om også, øh, hvilke konsekvenser det vil have, hvis han rent faktisk havde ret. Altså hvis man ikke kun filme politiet og offentliggøre det, hvordan vil retstilstanden så være ved en TB-demonstration, ved en COP15-begivenhed, øh, hvor nogen bliver anholdt, og nogen bliver filmet, mens de bliver anholdt, og sådan noget og bliver fundet ulovligt bagefter. Øh, det bør man simpelthen indse som betjent lige meget, hvem fan man er. Ja. Jamen jeg, vil, jeg, vil bare sige, jeg vil bare læne mig op af det her med ukendskab For ja. loven, det diskulperer ikke. Ja. Han, han er ude på at stoppe dig fra at gøre noget, som du har ret, retten til at gøre. Ja. Og det er ikke i orden. Og, det, og han, han ved jo godt dybest set, når du svarer ham på den der måde. Ja, man kan han, jo se, at han opgiver han, det. Kan, ja, du, du, du kan jo se i øjnene på ham, at jeg må jo egentlig ikke rigtigt det her. Nej. Han er blevet afsløret i at gøre noget, han godt ved er forkert. Så øh, det ja. er virkelig, virkelig pinligt for politiet. Yes. Jeg går videre og skriver, betjente, som forsøger at intimidere borgere fra at optage politiet, opfylder gerningsindholdet i straffelovens paragraf 155. Som lyder, misbruger nogen, som virker i offentlig tjeneste eller værv, sin stilling til at krænke privates eller det offentlige ret, ja, så straffes han med bøde eller fængsel indtil fire måneder. Sker det for at skaffe sig eller andre uberettigede fordel kan fængsel indtil to år anvendes. Og det er det, der står i, i, i straffeloven. Altså Det er, ja, du citerer det er direkte fra ja, det er bare ja. direkte fra loven. Vil du sige noget til det? Nej. Ja. Politiklagmyndigheden har jo så anført, at den ikke mener, at der er nogen rimelig formodning om, at der er begået noget strafbart over for min klient. Det mener jeg er en useriøs indstilling som ikke er i forsvarlig grad tager i betragtning præcis, hvor alvorlige konsekvenser det har for offentligheden, når politiet søger at skræmme folk fra at kunne dokumentere, hvordan de opfører sig. Efter George Floyds død er det ubestrideligt, at man ikke blindt kan stole på, at ordensmagten vil forvalte sin opgave med integritet, værdighed og proportionalitet. Hvis ikke George Floyds død var blevet filmet, kunne betjenten fortsætte den depraverede og groft hensynsløse det er det som som de ja. har dømt ham for ja. den øh, depraverede og groft hensynsløse politikærning, som han nu er blevet dømt for også i Danmark har vi med Tibet set at politiet ikke er blevende for at begå klare brud på borgernes fundamentale rettigheder så et afsnit der viser at der er faktisk brug for at filme politiet der er brug for at filme politiet ja. og øh, ja det vil jeg sige jeg, går videre og det, det, kan derfor på ingen måde tillades, at ordensmagten, som landets borgere ser til for at sikre freden og retten, ulovligt truer sig til at kunne operere ud af syne fra borgernes kritiske blik. Betjente kommer ikke på arbejde som private borgere, men er uniformerede repræsentanter for offentligheden og håndhæver af loven. Hvilket formål kan hemmeligholdelse så tjene andet end muligheden for, at betjentene kan fordreje loven og styrke en kultur, som ikke tåler dagens lys? Så, så egentlig at politiet er ikke normalt. jeg kan godt forstå altså, jeg kan godt forstå at man ikke filmer folk der bare sådan går ned og handler i brosen. Det er en privatperson. Det, er en, det er en privat person, der går ned og handler i brosen. Hvorfor skulle man det og så rende mm. rundt og filme de mennesker. Men øh, nogle gange så bruger folk alligevel det argument at vil du synes det var sjovt at blive filmet? Og så siger jeg, nej, jeg synes vil ikke synes det var sjovt at blive filmet, mm. men jeg har heller ikke politimyndighed. Nej. Altså, Skiftet sker lidt ved, at man får superheltekræfter. For de har jo i forhold til loven og i forhold til, hvordan folk ser på dem, nogle enormt store øh, bemyndigelser til at gøre alle mulige ting. Og folk vil jo hoppe og springe for at følge deres anvisninger. Mm. For det meste i hvert fald i, ja. i mange personers tilfælde. Så altså, der er ikke. Man kan ikke sammenligne det at være privatborger og politibetjent. Politiet må simpelthen finde sig i at blive filmet. Ja. Altså, ja. ja. Og, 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 og jeg, jeg synes... For mig at se, så er det det vigtigste omkring det her, det er, at de vil gøre noget, som de ved, de ikke kan tåle at lade blive set. Det er derfor, de ikke vil have, at der skal være de her kritiske blik. Det er ja. derfor, de ikke vil have, at der skal dokument, kunne dokumenteres ting. Det er fordi, de ikke vil blive holdt til ansvar. Og hvis man ikke vil hold, blive holdt til ansvar, så må det være fordi, jamen altså, et eller andet sted, så synes jeg, det argument er legitimt over for myndigheder. Det er fordi, de har noget at skjule omkring det. Og ja. de gerne vil dreje de her ting. Ikke? Og hensynet til privatliv gør sig ikke gældende, i, I det tilfælde det Nej, man, man kan sige, at hvis betjenten smed uniformen Og gik ned og handlede i fakta Så, det eller, øhm, ja, så, så han er han ikke interessant Nej. Det er jo kun fordi, at han har politimyndighed Og bruger politimyndigheden At han bliver interessant mm. Ja. Øhm, nu kommer der nogle gode ting Synes jeg Ja, Ja, det er jo alt det, du har været glad for Ja, det er altid det Det er fantastisk <laughs> Sådan hvis man gennemgår Karnovs noter til straflovens pakker 155, vil man finde en lang række sager, hvor der er fældet dom over tilfælde af embedsmisbrug af en tilsvarende eller mildere grovhed i forhold til den forseelse, det er at søge at hindre borgere i at dokumentere politiets arbejde. Det er jo lidt den måde, Jura virker på. Du, du sammenligner med sager, hvor, hvor der tidligere er afsagt dom, og så ja. prøver du at se, jamen, er det her nogenlunde inden for samme sådan, Men. Øh, grovhedsgrad. Man prøver, ja, man prøver simpelthen bare at sammenligne noget og sætte det ind på den der trappestige. Ja. Øh, vildere, ikke vildere. Ja. Øh, analogt ligner den her scene nok til, at man kan slutte, at det nok er samme straf ja. og den slags ting. Ja. Ja. Er, er det sådan lidt common law -agtigt? I hvert fald lige det område af, at ja, der er ja. ny ret udvikler sig? Jeg ved sgu ikke. Det er jeg ikke uh, juridisk uh, ja, nok øh, til. Jeg vil sige, altså det, det er en præsidents... Jeg tror måske, det bliver for teknisk spørgsmål. Lad så. Lad os <laughs> at over det. Jeg skulle have sagt noget. <laughs> øh, men men så... jeg synes ikke, det er common law. Fordi det er jo ikke fordi, at, at der er inde at blive skabt ny ret som sådan. Men der er et fortolkningsbidrag til, hvordan der er nogen, der tidligere har anvendt en, en bestemmelse. Og så kan du sådan ligesom orientere dig lidt efter det. Ja, ja, præcis. Og så kommer der nu nogle eksempler på øh, folk, der faktisk er blevet øh, dømt efter straffelovens paragraf 155. Mm. Vi det vi læse det? kan jeg godt. Øh, det er så T, en uh, politibetjent, der bliver straffet med 10 dagbøder på uh, hver 250 kroner for overtrædelse af straffelovens på 150 Første og andet punktum ved til en politiassistent, som havde målt T for at have kørt med en hastighed, der overskred det tilladte at have foreslået at rive papiret i stykker. Så, er så en, en betjent 1, to betjent 2, I at køre for stærkt, foreslå at... Uh, betjent 1 siger kan du ikke bare lige rive den der ja, i stykker? Ja, ikke, kan ja. du ikke bare lade mig slippe for den her? Og så, øh, dang, så og falder det er simpelthen nok, og her er der jo ikke, det, det er noget, der er foregået mellem to, to, poli potente, to ja. politiansatte, og der er ikke nogen, der har fået deres, skal man sige, basale rettigheder krænket rigtigt. Nej, nej, nej. Altså, så hvis man skulle graduere det her tilfælde i forhold til, om det er mildere eller vildere, mildere eller vildere, end, øh, end det, som jeg og Rasmus Mal var blevet udsat for, hvad synes du så? Altså, det er så mås måske her, hvor jeg, hvor jeg våger pelsen lidt mere, ikke? Men jeg synes netop fordi, at det har de her systemiske konsekvenser, hvis man ikke kan få lov til at, at filme politi politiet. Ja. Og det er noget, som der er inde og påvirker din ret til at være en kritisk og engageret borger i samfundet. Jamen, så synes jeg, det er grovere det at forsøge at true dig, altså mod loven, til at gøre noget, som du har retten til at gøre. Så man kan sige, altså, at konsekvensen for retsstaten, hvis det her bliver relativt almindeligt, Mm. Er sådan Åh oh ja det er lidt træls At politiet godt må køre for stærkt. Mm. Ja det er rigtigt Det er også noget skidt At vi ikke lige for loven Men så konsekvensen for Hvis det jeg blev udsat for Og det Rasmus Malm blev udsat for Hvis det bliver almindeligt så kunne man argumentere for, at den samfundsmæssige konsekvens vil være mere alvorlig. Ja, jeg mener, at, at det at holde politiet til ansvar, og at, at det skal kunne kontrolleres, hvad det er, de laver, jamen det er en større vigtighed, end at der er en enkelt betjent, der, der slipper fra at betale en, en bøde, ikke? for ja. at køre lidt for stærkt. Ja. Så, så har vi dom nummer to. Uh -huh. Bøde til en, uh, politi, uh, to polititjenestemænd for overtrædelse af straffelovens pakker 155, ved at have foranledet at lovligheden af knaller, der tilhørte en kollegas søn, ikke blev undersøgt. Så øh, to øh, betjentbasser har taget en knallert, og så fandt de ud af, at... Øh, vi skal nok lige sørge for, at, at der ikke bliver kigget på plumpen med den her. eller sådan noget. Ja, fordi far arbejdede på stationen, og, og det var så sandsynligt, at nogen, der fandt ud af. Ja. Og det tror jeg, at vi vel nogenlunde er enige om, at det er også noget, der er sådan... Hvis det her blev meget almindeligt, så... Så lader Held. politiet deres venner slippe fra at, at, at blive holdt til ansvar for loven, jo. så, så det, ja, det, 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 ikke, til noget. det er ikke så godt, Nej. men det har alligevel ikke nogen sådan, skal man sige, systemiske øh, konsekvenser i forhold til øh, alle menneskers retssikkerhed. Det vil jeg ikke sige. Altså, det, det, det er korruption, men, men forholdsvis mild korruption. Og ja. det er sådan, det er graden af, hvor meget man normalt tillader, ikke? ja. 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 Vi har den sidste. Ja. 10 dagbøder for øh, en... Politiassistent for overtrædelse af Straflovens paragraf 155, i det politiassistenten, der havde været involveret i et færdselsuheld på utilbørlig måde, havde forsøgt at hindre et vidne i at tilkalde politiet. Så jeg tror, at patienten har pustet sig op for at sige sådan lidt, at du skal nok lade være med øh, ja. og, øh, og ringe til politiet her. Måske kan vi lige komme udenom det her med det her færdselsuheld, fordi han ikke vil. Han vil ikke, ja, han vil ikke miste kørekort eller have en betinget frakendelse eller Så, øh, øh, den nej. retning. Ja. Jeg har faktisk også... Øh og jeg synes, den faktisk minder det her. Ja. Det er det, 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 som man... Når man hindrer det, hindrer det i at kunne blive dokumenteret, så er det jo en måde at hindre politiet, eller øh, kontrolinstanser at holde en til ja. ansvar. Ja. Jeg synes, så jeg synes, den her, det er nok den, der, der kommer nærmest til den situation, og den form for pression, som politiet øh, ja. forsøger at lægge på borgerne ved at prøve at stoppe dem fra at filme. Det ja. minder om den her. Ja, ja. så... Var der mange af den her slags eksempler, da du sad og øh, kravede rundt? Øh? Ja, det var der. Det var der. Okay. Men altså, der var, altså, som sagt, det at slå op i Polsas, det er ikke groft nok til, at dommeren synes, at politibetjenten han skal have en bøde efter den her øh, straffelovsbestemmelse. Vi, vi skal og det samme med at bruge en tjenestebil. Ja. ja. Så vi, når, når øh, den, den uhængelige politiklamenhed siger, at det er sådan, jeg kan ikke huske, hvordan de formulerede det, det kan jeg måske bare lige hoppe tilbage. Men de siger i hvert fald, at altså, de prøver at slutte analogt ned til nogle eksempler, der overhovedet ikke er analog, eller der er sammenlignelige mm. med det her, fordi de lige fandt en, en heldig for dem passage mm. i kommenteret straffelov, og så tænkte de bare, yes, op, vi armene, vi ja. op med armene, så er vi fri. Og så glemte de lige at se på, at de tilfælde, hvor... Øh, folk er sluppet øh, for, for, for tiltale og straf efter straffeloven. De faktisk er meget mildere, ja. end, end det jeg og Rasmus var var udsat for. Ja, det vil sige. Øhm, og jeg synes det er groft det her med at prøve at true folk til ikke at være engageret og kontrollerende borgere i samfundet. Ja. Øhm, så, og, og, når, og når der er anklager der har haft lysten til at, at få det kontrolleret. Øhm, Altså at få det testet for hvor er grænsen for det her? Jamen så synes jeg også de burde have gjort det i, i de her sager. Ikke? Men, og det, det der kommer som det sidste i øhm, det er måske det mest det sidste i. Vi skal i det ikke hvis der er paters så skal det med. Ja, jeg skal lige øh, gøre så seerne også kan øh, følge lidt med. Og du mm. kan læse det. Ja, ja. Øh, yes. Ja, så altså skrevet disse episoder har ikke karakter til sidelsættelse af samfundets fundamentale og afgørende principper og undergraver. Ikke offentlighedens kontrol af myndighederne, sådan som den indklagede forseelse gør det. Det er ligeledes klart fra den juridiske litteratur fra straffelovens paragraf 155, at der er rejst adskillige tiltaler mod betjente for ganske simple, simple tjenesteforseelser, som f.eks. misbrug af politiets EDB-systemer, mm. ved at slå borgers data op, som, er, som der ikke var tjenestemæssigt behov for, eller misbrug af politiets tjenestevogn. Det tyder jo på, at der har været anklager før kontorchef Klas Vestergaard fra Politiklagemyndigheden, som har taget tjenesteforsægelser langt mere alvorligt, selvom overtrædelserne har været af en betydelig mildere karakter end denne episode, hvor de nu afviser at forfølge sagen. Det er ikke tilstrækkeligt at forsøge at spise offentligheden af, med en simpel indskærpelse over for Københavns politi, at de skal stoppe med at gøre det, som allerede i 2014 var ubestridt ulovligt. Der må sanktioner og følgelige konsekvenser til over for den skyldige, når gerningsmænd søger at skabe forudsætningerne for forrådnelse og dårlig adfærd i politiet. Ellers kan man kun forvente, kun forvente at det vil fortsætte med oprigtige hilsener. Og så er det så mig. Det var en, øh, en ordentlig øh, omgang. Hvad tror du, hvad vil du gætte på, der kommer til at ske? Øh, nu har vi jo, du har sendt det her til statsadvokaten for, var det i går eller i forgårs eller sådan noget. Ja, det, det tror jeg. Æm, Så nu er der en eller anden inde hos, hos dem, der sidder og læser det. Og vi ved selvfølgelig godt begge to, øh, hvad vi håber, der sker. Hmm. Men hvad, hvad tror du, der kommer til at, at ske den her øh, klage? Jeg ved det ikke. Altså, man kan være kynisk og så sige, ja, men de smider den bare Altså, de skriver et eller andet standardsvar. Men jeg tror, det at den er kommet ind på den her måde, tvinger dem nok til at, også fordi der er så meget pressebevågenhed, og måske også, hvis folk deler den her udsendelse, og, ja. og bliver ved med at gå op i det her, jamen, så på et tidspunkt, så, så må det være noget, de bliver nødt til at tage mere seriøst, end hvad de har gjort indtil videre. Ja. Øhm, jeg vil også sige, jamen, jeg, jeg, jeg tror, at det vil faktisk, jeg tror, at at øh, jeg håber på, at det vil kunne påvirke de mennesker, der sidder og arbejder med det her. For et eller andet sted, så, så vil de ikke have det siddende på sig, at, at folk prøver at gøre de her ting, som ikke er ulovlige. Nej. Og jeg tror også, at altså, det, der hjælper dem lidt til at øh, måske træffe det rigtige valg, er jo også, at Berlinske Tidende for eksempel, ja. øh, har kørt øh, nogle artikler om lige præcis det her, hvor de fik politiet sådan fodslæbende til at sige, ja, det var vist ikke er ulovligt. Altså, der skulle ligesom nogle... nogle noget pres til også fra pressen Og ja. øh, fra min video og sådan noget Så mit gæt er også bare sådan rent pr Uden at øh, tænke på noget jure Eller sådan noget mm. At de godt ved at de lidt har en møgssag, Ja. Og at de så tænker Åh, Det kører i pressen Der er 200.000 visninger På de her dumme videoer Og, og alt den slags ting mm. Vi er måske nødt til at tage det lidt seriøst Og rejse en sigtelse På et eller andet tidspunkt mm. øhm, Ja det er jo også det jeg selv håber Og ja. Yes. Optimisten i mig siger At det er også det de gør Men mm. jeg er før blevet skuffet Kan man ja. sige mm. Æm, Så Men altså Det har jo været super fedt for mig ikke? Altså det er, jo, det er jo Du er en drømmeklient at have Når du laver så meget revage. Og jeg kan ligesom øh, have øh, Det er ligesom de øh, advokater Der har rockere som, øh, som klienter Ej, Der er det. også altid øh, Nu er du de, over igen Lars de, Jamen det var, det var mest sådan analogt til at de, de foretager sig en så ulovligt Ikke Nå, sådan ja. <laughs> Hvad de gør <laughs> okay <laughs> Ja, jeg forstår, hvad du mener. Men, øhm, men nej, jeg synes, altså det er jo en drøm at få lov til at være inde ved ved kernen af noget, som, som har stor politisk bevågenhed ja. og som har med at gøre, hvad forudsætningerne for spillereglerne omkring politi skal være, ikke? Ja. Og det er jo også faktisk på grund af, af dig og, og og videoen her, at at det nye her med kropskamera er i gang med øh, at blive kørt ind. Altså politiet, som reaktion på, at du filmer dem, og at okay, nu får de måske lidt skæld ud for, at, at, at de prøver at stoppe folk fra at filme, som det første bare begynder at sige, nu må vi filme selv og sådan noget, og de gør det efter behov. ikke Så. Ja, og det sjove ved den sag, som jeg kan ikke engang huske, om vi har taget den op her i ytringspligt, det tror ja. jeg faktisk ikke, øh, at vi har, men det sjove ved det forslag, som jeg tror, det har kørt, før det her nogensinde blev taget op, men mm. det er i hvert fald blevet mere aktuelt. Ja. Det er jo, at politiet altså forhistorien er, at politiet for flere år siden, måske fem år siden, fik lobbyet sig ud af at have kropskamera på, eller det, som man ser i andre lande, hvor ja. det er kamera, der filmer hele tiden. Mm. Det, øh, uh, nej, det det nej, var ikke så godt, at politiet blev overvåget, og så alt de mennesker, de her år er gået, så er borgerne blev mere og mere overvåget. Men politiet skulle i hvert fald ikke overvåges. Mm. Men nu kører der så et forsøg med, at politiet har kamera på, som politiet kan tænde efter behov. Ja. Det er så ansvægt. Så man kan sige, ja, det lugtede lidt af, af, af ost, af cigar, af et eller andet. Mm. Men hvis det er sådan, at politiet kun efter behov kan tænde dem, så er vi jo næsten sikre på, at de tilfælde, hvor borgerne filmer politiet, har politiet nok ikke tændt deres kameraer, fordi at der er nok nogle forskellige artede interesser i forhold til, hvornår man synes, den her film den skal, den skal filmes. Mm. Øhm, så jeg er ikke så imponeret af, af politiet med det her forslag om... Mm. Øh, om, om kropskameraer, der kan slukkes. Mm. Og jeg, jeg er ikke engang i tvivl om, at de der SD-kort, de nok skulle blive væk i stridstrømmen hvis det var, at, øh, at der foregik noget, noget skidt. Men i hvert fald tror jeg næsten, at det er et godt sted at mere eller mindre øh, lukke aftenens stream, hvis folk de skal finde dig og har brug for dig som advokat i en eller anden sammenhæng, eller advokatfuldmægtig, eller hvad vi nu blev enige om, mm -hmm. at du så var. Hvordan kan de så øh, få fat i dig? Jamen altså, øh jeg, jeg, jeg sidder jo øh, på det her advokatkontor øh, ved øh, med en advokat, der hedder Lars Boring. Øh, Boring advokatfirma. Lars han er jo sådan lidt, det er jo sådan en rigtig filmnoir-kontor. Han, øh, han sidder og ryger på kontoret og sådan noget. Jeg er en op Æh, med sådan en uh, stetson -hat nede i, uh, eller ikke Stetson? Jeg en, tror faktisk, uh... at han har sådan en også. Ja. ja. Øh, så, øh, men der er ikke engang nogen hjemmeside der. Men man kan godt gå ind og søge på advokat Boring, det er ude i Lyngby. Ja. Og så kan man bestille en tid der. Og ellers så, øh, så har jeg stadig en, en åben e-mail øh, fra, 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 fra mit selskab på et tidspunkt, som man kan bruge. Jeg, nej, jeg ved egentlig ikke, sige. Man kan skrive til rms -ADV Boring. så a-d-v-b-o-r-r-i-n-g. Jeg, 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 jeg tror, jeg prøver. putter et link ned i <laughs> beskrivelsen, så folk kan få fat i dig. Ja, det er håbløst. Og så må du uh, bære over med alt den støj, du får. Og alle de gode henvendelser. Ja. Øhm, og jeg kan se på chatten, at øh, folk synes, at du er øh, alt fra Gud til en smuk mand, og, øh, og hvad har vi ellers? Så jeg, jeg synes, at det har været fantastisk at have dig med, og øh, at have min egen advokat, min anden advokat, der hedder Rasmus med, og høre om dit take på det, og få dig til at læse øh, vores, dine øh, klagebrev op til politiet. Så... Tusind tak fordi du har øh, været her, mm. og så kan vi garanteret godt øh, gøre et eller andet der ligner det her på et andet tidspunkt. Ja. Og men jeg vil bare sige tak til dig Lars fordi at du øh, har været så modig at du har tur at, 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 at gøre det som der har været sådan på din samvittighed, ikke? Altså lige siden at du uanset hvad man mener om det med at at, at bruge politiets magt til at komme efter det med hash. Ja. Men så har du i hvert fald haft din mening og små, og jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt at kunne få lov til at, at have klienter som dig, der, der mener det så meget, som du, du har gjort. Så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jamen, øh, det er jeg også glad for. Så med de ord tror jeg, vi øh, siger tak til streamen, tak til jer, der er så med. Og øh, som jeg plejer at sige, øh, vi ses i næste video, og hvornår den kommer på, det er der ikke rigtig nogen, der ved, fordi jeg er jo mest på ytringspligt altså den podcast, der egentlig har det studie her. Så gå ind på YouTube, find Ytringspligt, altså ikke Ytringsfrihed, men Ytringspligt, og så kan I se mig der derinde et par gange om ugen, når det går øhm, rigtig godt, hvor Alexander Valør sidder i stolen ved siden af mig, i stedet for øh, Rasmus Munk Holbæk Søndergaard. Søndergaard! Hvorfor sagde jeg Holbæk? Holbæk. Det klipper vi ud. <laughs> tak fordi I så med. Slut. Nå no. <laughs> nej Det er lige køre lidt Fordi der er altid forsættelse på Så vi kan Indtil vi ser på den her At jeg har siddet og dummet mig Og øh, Og kastet mikrofonen op i luften Det er en meget forsinkelse, der er nu det, øh, Man kan stille lidt på det Men jeg tror måske det er helt op på 30 sekunder Jeg tror måske det er lavet sådan At øh, Hvis der sker et eller andet vildt sindssygt mm. Så kan man bare lukke det <laughs> Og så, øh, så kan man ikke se noget Bonga.